Goddag på YouTube, og velkommen. Mit navn er Wolfen, og i dag spiller vi SimCity igen. Goddag. Det er sådan, som du ser. Og vi, ja, spiller SimCity. Nå, hvor kom vi fra? Jo, der var dig, der ville holde gade fast. Vi har lige aftalt her, at vi måske regner, så hurtigt, så snart vi kan, så skal vi køre på atomkraft. Det er det, for de fleste gider sikkert at købe grøn energi. Og jeg har allerede lavet plads til det, så det kan stå og se majestætisk ud og kigge ud over hele verden. Og have mulighed for at destruere så meget som muligt, hvis det springer. Hvad forsikringsselskab? Skulle vi nu ikke lige tage den lidt med råber? Og hvis vi skal sammenligne, hvad hedder det? Ligesom just at lader penge, vel? Hvis vi skal sammenligne, så har vi lige... Christian lige spiser, så har jeg sat lavet thumbnail, så på vores Facebook-side har vi uploadet et billede, lige inden vi har begyndt at filme her. Så siger det noget om nu der. Ja. Så er der forsikringsselskab. Christian, har du brandbiler? En. Altså, selvom det ikke giver så meget brand, må jeg så låne det en? Det gælder 50.000 kroner. Ej, hold nu op med det der. Det giver ikke mere brand, end du sagtens kan slukke det. Det gjorde det bare første gang, jeg gjorde det. Nej, men det gør det ikke normalt. Det gør det normalt. Livet er dejligt, jeg sparer sådan. Mere med professional. Det synes jeg, at jeg har hørt for meget af Christian. Det har jeg også. Alt for meget. Men skal det ikke brandstationen sådan, at den bare ikke ligger i nærheden af noget som helst, og der er bare 0% chance for, at den sætter det til noget som helst? Næste ting, det bliver en politistation. Og næste ting, det bliver faktisk olie. Og så skal jeg betale nogle af alle mine lån af. Et fyrværkerishow, der var 7 timer endnu. Kæft, de har fandme købt meget fyrværkeri, da. Det må de have købt ned og... Ja, ned og rensen over dig. Ja, de har købt lovlig fyrværkeri over ved mig. Åh, det der, det bliver seriøst, det pain in the ass. Lige det her. Prøv at se, lige den her gade her. Det bliver lort, når der først kommer nok mennesker i den her by. Jeg synes, at har jeg ikke særlig meget andet, end at bare vente lige nu. Jeg skal bare tjene nogle penge. Nå, vi kan jo sådan set begynde at lave selv, det vi gerne vil bruge til byen. Ja, kriminalitet er ved at blive problem. Ja, jeg har kæft. Killing. Luk kun munden op, hvis du bliver spurgt. Blev du spurgt? Nej. Hold kæft. Tjener jeg penge på min noget som helst? Nej, jeg gør ikke. Åh nej, jeg skulle betale en forsikring. Det koster mig 5.000. Jeg tror simpelthen snart, jeg river mit forsikringsselskab ned igen. Begynder at tage mine penge. Nu bliver nødsynet af lort, der bliver halvt ud i havet. Sådan der, og... For at få det bedre med mig selv igen. Derud til. Yes. Så her skal vi... Altså, ja, der på... Hvad nu? Hvad siger vi så? Her skal vi... Vi ikke blive en turistby med turistattraktioner. Det er fordi, du er så grim. Vi skal have, hvad hedder det? Boliger her. Og det skal vi også her, og så skal vi... de dyreste huse. Jeg vil gerne have monster truck rally. Ved du hvad? Fordi du faktisk ikke er helt så klam som ham den anden, så kan du få lov at spørge mig igen senere. Ja, 50.000, ja. Du føler dig tryg på under en brandstation. Virkelig. Wow. Fuck. Tobias. Simpelthen. Jeg er i den syvende himmel nu. Jeg har fået at vide, at der er en, der føler sig tryg på under min brandstation. Wow. Det ser ud til, at du forstår os, der er fordelene ved brandservice i vores nystartede by. Er du klar til en udfordring? Sluk alle brande i løbet af den næste måned, og sørg for, at ingen bygninger brænder ned til grunden. Ja, Mission Impossible. Ja, ja. Det ville have været Mission Impossible, i hvert fald, hvis det var i... Vi havde sådan en by, hvad hed den? Den hed... Den hed Tip Top Tandpasta, kaldte jeg den. Ja, Tip Top Tandpasta. Tip Top Tandpasta, hvor jeg havde en hvad hedder det, industriområde, hvor hver gang, hver evig eneste gang den åbnede,
så kom der en kemi et eller andet frem, som konstant sprang, og hver eneste gang byggede de den samme, det samme sted, og den endte konstant med at springe i stumper og stykker. Jeg tror, den sprang omkring 7 gange. Så endte det med at fjerne den, hvad hedder det, blok, der viste, at det skulle være industri, og så lavede de to små i stedet for, hvilket var meget dejligere. Sådan der. Nu bruger jeg 2 skraldebiler til mig selv, og har sendt 2 til dig. Jeg ved, jeg tjekker dem lige. Jo, de kører jo først rundt og tømmer ved mig. Behandle deres spildevand for 2.330. De mangler sted at sende vores godsend, at det ligger lige 100 meter fra dig. Du gider altså lidt røven fede. Klask. You might solve the problem. Hvad? Jeg tæller bare til mig selv. Fik jeg en mission, når jeg fik en missionsbelønning for at samle skrald ind efter den der gadefest. Vil du hvad, giver du forresten penge for det her? Nå, nej, det gør du ikke, farvel. Skrid. Ingen penge? Oh, not an option. I think not. I think not. Ved du hvad? Fordi du... din skraldespand ikke gider blive tømt. Så vælter jeg dit hus. Slut. Problem løst. SimCity er en annonser. Så har du vist ikke nogen skraldespand, der skal tømmes længere, hva'? Nej, fordi nu brækkede jeg dit hus ned. Nej, det var ærgerligt, hva'? Det var ærgerligt. Jeg tror, mit ben er brækket. Tilkald ambulance. Kunne du blive kørt? Sygehuset ligger ikke engang 200 meter fra dit hjem. Det burde det kunne være der. Den skal bare slettes igen, så det gider jeg ikke, så har jeg en bil i vej. Ja! Yeah! Det ser da godt ud. Hvad nu? Jeg har taget sådan, at man kommer ind med, ved jeg, allé medium tæthed. Men altså, man kommer ind først, så kører man rundt i en halvcirkel, så kører man ind med sådan en... med en sådan allé. Hvorfor ved du, at det er doomed? Allé. Og så fordi at jeg ikke gad til, at jeg skulle betale så meget for et lille stykke vej, så den der allé der, så skrubber den bare sammen og bliver til sådan en der jordgrusvej der. Jeg har egentlig lige trollet nogle mennesker, jeg har spadet dem inden, jeg har lukket vej, jeg har slettet vejen, hvor de bor, så nu dør de langsomt. Herinde, der bor sådan cirka, hvad, 100 mennesker, som nu kommer til at lide en langsom og smertefuld død. Jeg glæder mig til at se bilerne, der bare kører rundt i cirkler nede i den. Det er bare det bedste, når man fjerner noget, så kører de bare rundt sådan. Vi laver til at være grisshow. Yes, det giver mig 50.000. Brændt nogle bygninger. Og så lige som det starter, så er der 2 bygninger ved siden af, der er begyndt at brænde. Yes. Welcome to the family. Så er de begge 2 forladte. Og så kan jeg så brække dem ned bagefter. Lol. Jeg failede den mission åbenbart. Jeg fik ingenting for det i hvert fald. Det kan være, jamen de var jo 7 timer. Jamen den forsvandt, der blev bare sat kryds. Nå, der er nogen, der brokker sig, fordi de ingen strøm har. Nå, det er måske fordi jeg har boet dem inden. Åh, oh, der er en bygning, der brænder. Christian, så er det sikkert fordi, det hedder det at du har taget, at der har været over 5 brænde. Og det må der ikke være, eller hvad? Nej. Nå! Skulle der være? Der er så mange hus, var der heller ikke, der brændte ned. Når nu er der det der boligområde, som ingen strøm har. Det er heller ingen vand. Og det er heller ikke nogen steder at gøre af deres spildevandsanlæg. Men spildevandet, det forsvinder. Ja, det er jo skønt, giver meget. Nå, den fylder faktisk ikke så meget skidt. Og de har også et problem med vej. Nå, nej. 2 parker lige beside each other. Deres hus, de begynder langsomt at brænde. De brænder langsomt ned til VS. Jeg venter bare. Jeg tror, jeg skulle bytte om på os i thumbnailen. Nej, men jeg vil vente langsomt, til de alle sammen er døde af det. Og så bagefter, så vil jeg sidde. Yes. Nå, jeg kunne godt tænke en ekstra brandbil. Hvad så er de?
Og så hold kæft og lad være med at spørge mig igen. Okay. Skal jeg lige connecte dem op alligevel? Sådan. Det er kun fordi jeg er flink i dag. Kun lige i dag han er flink. Det er faktisk rigtig meget. Så rykker brandbilen ud. Hvad er det for en forladt bygning? Ved du freds? Nu synes jeg også, at jeg behøver til at brække din... Nej, dine naboer er faktisk tilfreds, så behøver jeg ikke brække dem ned også. Jeg synes, jeg bygger en skole. Stadig sur over, vi intet strøm havde. Nå, nu brækkede jeg bare dit hus ned. Så var det bare slut. Så flytter der nogle nye ind, der ind, som ikke kan huske, at der ikke var strøm. Binde ja, jeg synes, at du... Færdig. Nej! Hvorfor mig? Hvorfor mig? Nej! Nej, det var! Fordi det ikke var mig! Stop! Hvad nu? By her, det er bare i centrum. Hvad skete der? Der er jordskæld. Nåååååå. Det smadrer i dag døde tre i New World grund af jordskæld. Vores medsimmer er gået bort. Jordskæld ryster det hele. No shit! Arh, jeg slog den. Arh, jeg slog den på den næste. No shit, Sherlock. Angmas. Sådan, nu kan jeg begynde at eksportere olie. Money I will make. Money you will get. Money you have. I will get money. Money. Øj, det bliver flot det her. Er du helt sindssyg? Og hvordan ser vi ud med strøm? Vi laver masser af strøm. Du mangler ikke strøm, gør du? Det tror jeg ikke. Tjek lige, hvor meget strøm du bruger ud af det, der er tilgængeligt. Det var der, så var så det der. Jeg kan sætte et oliekraftværk op nu. Jeg bruger 1,1 ud af 8,9. Oh, det var satme ikke meget, du bruger. Næh. Ej, det er bare. Og jeg har ikke tænkt på ekstra. Kan du så godt egentlig bare køre på vindkraft til at starte med? Jeg smider nok på den. Det kan jeg ikke. Det er lidt noget kløk. Det kunne også bare være, at jeg bare skulle få etableret et oliekraftværk. Så fjerner vi det vej der igen. Eller hvad? I don't know. Det kunne være sgu det. Nå, du vil gerne... Ja. Ja, god idé. Jeg vil gerne opgradere. Det har bare ikke nogen penge til. Sådan da jeg kan sætte et stykke vej, så har I fået en opgradering. Jeg ved ikke, man skal tage det som noget. Jeg vil helst ikke indrømme det, men kriminalitet er altså et ved at blive et problem her. Jeg tror, det er på høje tid at investere i en politistation. Ved du hvad? Jeg tror, det er på høje tid, at dit hus det forsvinder. Det tror jeg faktisk ikke, det er. Jeg siger nej tak. Nå, jeg skulle faktisk lige sige, og så tror jeg, jeg sætter skatten op, men så dårligt som de faktisk har det, så tror jeg, lad være. Industri, jamen vi trækker jo ned. Hvorfor er jeg sur? Det er gået godt, ja. Nå, du er brændt ned. Så er det nok ikke dig, jeg skal tjekke, hvad du har det godt med. Sådan der, nu kommer jeg lige til at låne lidt igen. Ups, det er sådan der. Det er fordi, jeg skal opgradere min klinik. Folk, de dør. Og det er der andre folk, der er utilfreds med. Jeg synes, det selvfølgelig er fedt, men... Det er så åbenbart ikke alle, der gør det. Det er så åbenbart ikke alle, som er ret oven i hovedet. Det snakker vi ikke mere om. Slut. Så skulle der lige en lastbil mere på her. Bum. Og så skulle der lige en vindmølle mere på her. Vi skal have skilt. Bum. Og så er der ikke flere penge. Og jo, der det er altid liv. Når du, jeg ser den der besked der med, at vi skal have et lille rådhus i gang, så får jeg bare lyst til at hæve skatterne. Tre gange. Har du ikke noget rådhus? Nej, det gider jeg ikke investere i. Jeg har et rådhus, det er opgraderet. Uff, jeg er totalt syg. Der ligger et sygehus lige derhenne. Jeg har et... Jeg føler mig meget mere tryg, når jeg har fået en bræt. Ved du hvad, jeg har lyst til at rive et hus ned. Det er dejligt at spare sammen til at købe et større hus. Skal jeg ikke rive et hus ned? Vandet flyder som en jævstrøm. Ingen problem. Skal jeg rive et hus ned? Jeg har helt sikkert brug for en ambulance. Hjælp! Jeg så rent til en ambulance i en gæde. Jeg havde bare ikke... Denne by er ved glædende trafik her på med sig. Vi har brug for noget offentlig transport. Hvad vil du bare flytte ud af byen? Farvel. Jeg gider virkelig ikke høre på dit... Hvad nu? Du ved godt der, hvor min industri der med den der lille grusvej der. Ja. Yeah. Jeg har bare en kø, der var næsten halvdelen af den der lange dobbeltsporede vej der.
Hvorfor laver du også grusvej af din hest? Fordi jeg gad ikke investere i så meget. Grusvej? Sagde jeg lige grusvej. Oh, jeg fik 12.000. Hvad fik jeg 12.000 for? Hvad har jeg gjort? Nu har jeg solgt råolie. Hvem er glad? I er faktisk ikke så glad. Hvem er I her? Skal jeg vælge dit hus? Ja, jamen, hvem er det da? Jeg vil faktisk gerne bygge jer en park, hvis I bare gider at fortælle mig. Jamen, I kan ikke lige bo. Hvad er der skidt ved at bo siden en halvensting? Så sætter vi bare en park. Det var ikke meningen, at jeg skulle lave et hul lige der. Sådan der. Hulrettet. Selvom vi er nogen, der godt kan lide, at der er huller. Men det snakker vi ikke om i offentlige steder. Det er noget, vi har for os selv. Det her, det bliver bare noget. Hvorfor ved jeg bare, at det her, det bliver noget crap? Det her, det kommer bare helt ind i den her base. Eller base. By. Det gik meget bedre end en anden by. Stop med at brokke dig. Nej, fordi jeg kan godt lide at brokke mig. Hvad så, Jeppe? Ej, det synes jeg nok heller ikke, hva'? Hvorfor ved jeg bare, at folk kommer til at bo skidt her? Nå. Jeg kommer til at nyde og se dem lide. Fedt nok. Nå, hvad er det, I mangler nu? Satan! I mangler en politistation. Tak fordi du sender mig en politibil, Tobias. Gør ja. Du ikke det? Nej. Nå, fuck dig. Jeg har ingen penge. Ja, jeg har heller ikke nogen penge. Jeg bliver nødt til at betale et lån af, så jeg kan tage et nyt. Jeg mangler penge. Sådan. Politistation placeret. Nej, vi er... Og så må jeg hellere bygge nogle flere fængselsceller for et. Jeg har lige købt en. Jeg havde 60.000 at bruge af. Åh, oh, du er så klam. Der er lige et par politibiler. Oh god, nu har jeg ikke flere penge. Men har du ikke fået... Lav nu, hvor mange indbyggere er du har? 4.000. Der kommer røver for dig, der krydser grænsen fra New World. Sådan, mand. Skrid. De brugte det, de lærte i skolen. Til noget. Gå ned over grænsen til Christian og stjæl. Nedover. Jeg har ligesom den nordlige del af den her ø. Lige mig. Vi skal faktisk til at stoppe om 2 minutter. Ja, 3 minutter. Christian, han vil gerne bare af med jer. Han gider faktisk lige det her. Han føler sig bare tvungen. Han gider slet ikke det her. Din mor føler sig tvungen. Ja, det gør hun også. Skal vi ikke snakke noget mere om din mor? Ligesom din by, der hedder din mor. Ja. Og det var bare klar, når man lovede den. Ja, gå nu ind i din mor. Ej, ellers tak. Kan jeg være fri? Nej. Satans. Nå. Nu er jeg nødt til at betale et lån af for at lade være med at tage et nyt. Jeg har 2 lån på 55.000. Det er ikke skide godt, det her. Jeg er ikke rigtig begyndt at give mig penge. Jeg kan ikke huske. Jeg tror nok, jeg har taget et lån bare. Det er det eneste, jeg har taget. Jeg har taget mega mange lån. Men nu er min by vist også lidt længere end din. Ja. Det er fuldstændig lige meget. Det spiller ingen rolle, det er unødvendigt. Nej, fordi det er kun for sjov, men altså, man skal ikke drille, fordi det gælder bare om at have det sjov. Ja, så kom i gang med at lave noget, for helvede. Det gælder bare om at have det sjov. Kom i gang med at lave noget. Åh, der er allerede trafikkaos. Jeg kan mærke, at jeg allerede snart begynder at græde. Flere penge til. Nu opgraderede jeg veje til medium tæthed. Nu har jeg så ikke flere penge. Vandet flyder jævn strøm. Ingen problem. Okay, tak for den information. Kunne du ikke bare fortælle mig, hvis der var et problem? Og så ellers bare holde kæft. Ja. Branddækning er langsom. Ja, bilerne er i hvert fald ikke hurtige nok til at... Okay, jeg opgraderede vejene, så opgraderer alle dem, som jeg ikke vil have til at opgradere. Nemlig handel. Jeg har lyst til... jeg kan få en tornado. Eller en stor øgle. Jeg kan huske, at Jeppe havde sat en stor øgle løs.
langt ude fra sin by, det endte med, den brændte inden og terroriserede hans centrum fuldstændig. Fuck, det var grineren. Altså, ikke for ham. Men det spiller ikke nogen rolle. Sådan, nu begynder jeg helt faktisk rige. Nå, så falder min popularitet sikkert. Nu kommer det de rige, de kan ikke lide dig. Jamen, befolkningen her falder så sindssygt meget, når man får de der med træ i. Eller hvad er det, 60, 60, 30, altså ja, de dyre. Ja, så lad dig være med at fokusere på det. Nej. It is important. De rige, prøv at kigge på de der hus, der er en grund til, at der er sådan en måler, hvor du kan se, hvad der er behov for. Der er rigtig meget behov for medium velstand. Hvorfor har jeg aldrig nogensinde fået at vide, at man kan kigge hvor? Fordi det giver sig fucking selv. Det har jeg sagt. Det er jo i tutorialen, din fag. Jamen, den spillede jeg jo ikke færdig. Jeg vil lidt at spille med jer, men vi skal teste op. Ja, det er faktisk rigtigt. Det blev 3 minutter, det blev 3 minutter. Åh, du er altså rådt. Nå, vi ses næste gang. Hej hej. Hej hej.